Når vi skal i gang med at vaske benene, så dækker vi den fod og ben af, som vender ind imod dig selv, fordi du skal vaske det der længst væk fra dig selv først. Så har du dit andet håndklæde, du lægger under. Og så vasker man oppefra og ud mod, så man altid vasker mod det mest snavsede. Når man bagefter skal til at creme, så cremer man nedefra og op, så man kan styrke venepumpen. Og det er en god mulighed for at komme rundt omkring hele patienten, så man også kan få set efter, om der skulle være nogle tryk på hæl eller andre steder. Så brug sådan en vask til at få observeret patienten godt. Og tør godt ind imellem tæerne, så man ikke får fissurer, altså små revner, fordi det er meget smertefyldt. Sådan, så skal vi til at vaske det andet ben, og så er det igen, vi tager afdækningsstykket og lægger over det ben, så patienten ikke ligger og bliver kold. Og så lægger man den her ind under her, den man tørrer med. Og så vasker man benet akkurat ligesom man vaskede det andet ben.